Jeg kan ikke se noget. Hvad var det? Musa, pas på! Hæ? Stormfugle. Jeg har altid troet, de kun fandtes i eventyr. Det er der også mange, der tror om os. Pas på! De gør sig klar til angreb. Så må vi hellere forsvare os. Magiske wings! Send en lille hilsen tilbage. Kom så, piger. Magiske wings!